Hej YouTube. Jeg vil gerne lave et haul for næste haul, kan man godt sige. Det er, og ja, jeg vil bare starte med. Jeg havde nemlig fået gave på 200 kroner til Matas, og det er startet med at købe den her pose. Som I kan se, er det bare en helt almindelig pose. Den kostede 65 ekstra, er det bare sådan en helt almindelig. Og ja, jeg har fået sådan af det. Så det næste jeg købte, det var sådan, fordi der var på der starthus med deres masse trade linje her. Og så kunne man så købe, så ville jeg også gerne have den her. Alle de ansigtsfrem, som jeg gerne have. Og ja, den kostede, jeg tror det var 7. Jeg kan ikke det meget med gaven til mig. Men du kan tage en med gratis. Så tog jeg for sådan en Samsung. Det vil også gerne være købt, men jeg ser eventuelt, at man kan få det et 3 til 2 eller sådan, så kan det spille sådan, og det er bare de små, jeg har købt af dem. Så Matas også. Jeg købte så sådan en Matas Forspray Pure Glam, der er 12 uden parfume, den her. Jeg ved ikke, om I kender den. Det er den her. Og den er også rigtig god. Jeg brugte den i går. Jeg har bare ikke brugt den i går, fordi jeg synes, det er faktisk dårligt. Og jeg har den ja. Så var det jo rigtig godt, jeg skulle ikke have haft den i dag. Men ja, det er bare sådan en Matas Forspray. Så også en Matas. Jeg mangler sådan hår. Altså, jeg har kun sådan med vand i. Så jeg tænkte sådan lidt, at jeg har købt sådan en, ja, jeg kan godt finde 40 kroner. Wow, hvis jeg ikke gør. Men det var orange ud med det der. Og det var sådan en lille hårspray. Og jeg tror nok, de kender dem derude. De er rigtig gode, synes jeg, og de dufter bare så godt. Det er så godt. Og den kostede, den her, den kostede, jeg tror det var, 16 stykker, og den her, den kostede 40 kroner. Så fordi jeg havde fået nogle penge tilbage, som et gavekort af, altså jeg havde ikke penge til gavekort, jeg fik det resten i hånden. Så var jeg så i Netto, fordi jeg ville de der make-up holder, men det havde de så ikke. Men så blev det sidst, så kiggede jeg bare, og det blev bare sådan totalt, så siger jeg, fordi at i Matas ville jeg gerne have købt de der vaseline, men det kostede 30 kroner, det gør jeg ikke. Og jeg havde hørt fra nogle andre YouTubere, at der var et eller andet med, at der var tilbud på skincare, og det var der også. Så jeg købte 2 kløvervaseline, som jeg og de er ret gode. Det er første gang, jeg faktisk har sådan noget, men jeg har bare hørt meget godt efter dem, så det er godt. Og så derfor købte jeg dem, og de koster bare en 10'er hver. Så fordi at nogle gange om morgenen, når man lige skal op, eller man laver noget morgenmad, eller så spiser eller andet, så synes jeg det er godt, hvis man tager sådan faktisk nogle på, så jeg kan sådan her vådkalier, eller sådan der kan bruge, og det er bare sådan en body card. Jeg tror det er uden parfume. Det er uden parfume, fordi at den koster, og der er 100 stykker, og den koster også en 4 på købet. Og så har jeg hørt, at den har de købt til min vaseline, de der vaseline håndcreme. Til min lyserøgne, der er til 1700. Og ja, hvad skal jeg købe? Med Matas, så tror jeg har flere med mig med, så har jeg. Hej, goddag. Hej. Okay.